Yes, god eftermiddag. Så er der kommet lidt strøm på kameraet. Det vil jeg blive mørkt nu. Jeg vil uploade de der 5 videoer. Jeg snakker om historien om Microsoft Windows styresystem. Jeg vil downloade en ny kopi af Windows 95 og Windows 98. Jeg vil lige spise en bolle bagefter, inden jeg går i gang. På engelsk, og så bruge mit gamle Canon kamera. Men det er min plan at købe nogle gamle computer på blå vis, hvor nogle af dem har måske Windows 98 og Windows 7 og Windows ME. Prøv at få fat på nogle computer, der har de der gamle styresystem. Jeg skal også finde ud af, hvordan man kan få fat i Windows XP og sådan nogle ting, og have det på en USB, man kan installere på gamle computer og sådan noget. Så med de der Windows-styresystemer, det er jo fra min tid. Jeg var som sagt, jeg var 20 år gammel i 1986. Jeg var så en ung voksen mand, jeg var 30 år gammel i 1996. Det vil sige, jeg var 29 år gammel, da Windows 95 kom. Så det er så noget andet noget, så det er noget andet noget, end jeg går og snakker her. Lige nu har jeg kun de der Wikipedia PDF dokumenter, hvor jeg læser om Windows 98 og 95 og Windows 7 og sådan noget. Der er sådan noget andet noget. Hvis jeg havde nogle skrivebord, og jeg faktisk havde sådan nogle gamle computer. Så den her er født med en Windows Vista, og den her født med en Windows 7. Så sidder der en Windows 10 på den her, og en Windows 7 hvis på den her. Den her har en Windows 10 også. Så man kan købe nogle gamle computer på blå vis, hvor der sidder op. Så man køber en ældre mand ude på landet i Jylland, som sælger hans gamle kontorcomputer, han har købt for 20 år siden. Med Windows XP på. Som bare har stået inde på kontoret, og 20 år måske har været sat på loftet de sidste 10 år. Det er sådan noget, folk de sælger på 500 kroner, så jeg faktisk skriver med en nu. Som har sådan en gammel Dell computer der. Der er 15 år gammel, der nu er der så en Windows Home på. Jeg tror Windows Home, må det ikke det er en Windows 10, han mener, det ved jeg ikke. Men det er sådan nogle gamle computer. Jeg skal også lige huske at kigge der på det der Phoenix computer. Et billigt sådan et gamer ATX kabinet, det koster 400 kroner. Sådan et, der ser lidt smart ud. Man kan få sådan en med et glas, sådan en glasside på. En af dem, som ser det koster 400 kroner sådan en. Og så skal man have sådan en strømforsyning. De koster altså også mindst 400-500 kroner. Hvis man skal have sådan en strømforsyning 500 watt, så bare kabinettet og strømforsyning, det er jo så nærmest 800-900 kroner. Små 1000 kroner, for hvis man køber en strømforsyning, man kan lige så godt købe en. Altså for en billig strømforsyning til 420 kroner, og så en strømforsyning til 499, der får man altså noget helt andet. Bare man lige betaler 75 kroner mere, 100 kroner mere, så får man altså, det springer meget i at helt billig strømforsyning til 388 kroner. Så hvis man går op i 478 eller sådan noget, så får man nogle mærkevarer strømforsyning som Coolmaster og alle mulige andre mærker. I 550 watt og 500 watt, så har jeg købt lige det allerbilligste no-name mærkelige kinesermærke. Så hvis man skal have sådan nogle mærkevarer, sådan nogle MSI strømforsyninger, Asus TUF og sådan nogle, de koster selvfølgelig meget mere. Man skal også huske, når man køber sådan en gammel brugt PC, man får så også kabinettet med. Man får kabinettet og et strømforsyning, så man skal også lige vide, ja, jeg køber sådan en ældre computer, der sidder en 400 watt strømforsyning i, og kabinet, der er ikke for grimt. Det kan jeg jo bruge, hvis jeg køber sådan nogle løs bundkort, gamer bundkort, til de der LGA 775. Man køber sådan nogle bundkort med S med CPU og RAM. For nærmest 200 kroner op efter. Jeg lige købt to, som skulle være på vej, så nej, jeg siger, at det er noget andet, når jeg først sidder med det i hånden. Så nu havde jeg en sådan en PC der, hvor der sad en Windows XP på.
Jamen, så kan jeg sidde med kamera og vise, jamen det er så Windows XP her. Eller en Windows Vista, det har jeg ikke. Jeg skal også have fat i, jeg skal have en computer også med det der Windows 3.11 der. Og ældre også. Gerne få en Windows. Jeg skal have fat i de helt gamle, de der helt gamle historiske PC-computere fra starten af 1980'erne. Men der er altså andre mennesker end mig, der samler på sådan nogle, der har mange flere penge end mig. Der er sådan ældre mænd, der bor i store huse, villaer, som har kæmpe friværdier og har haft godt job de sidste 30-40-50 år. Der er mænd, der samler på sådan nogle retro-computer, sådan gamle 86 og 82 og sådan nogle ting. Og har det som hobby, og som de er så nok, de er jo så ikke YouTuber, det er ikke sådan en hobby på den måde, de er... De YouTuber, de har en YouTube-kanal med sådan noget retro gaming hardware. Det på den måde, de har det bare som hobby. Hvor de sidder og roder med både gamle computere og lidt nyere. De spiller sikkert også computer. Sådan nogle unge mænd, der er interesseret i elektronik. Elektronik-interesserede mænd. Som har computer som hobby, som også går og har skrællet gamle computer. I gamle dage kunne man jo gå på genbrugspladser og sådan noget. Og så måske hente elektronikaffald. Man kunne få, altså folk smider bare deres gamle computer ud. Altså det kunne det så, kunne man så nok måske 10-20 år siden. Men det er, jeg tror ikke, de der genbrugspladser, de er jo nærmest hegnet inde med pigtrådshegn og kamera og sådan noget. De der genbrugspladser, folk kommer og smider deres vaskemaskiner og elektronik. Man kan ikke bare være en der og bare været rundt og samle gamle computer sammen, fordi der er adgang forbudt, der er vagter på kamera og så. Det er der, fordi der er så mange mennesker fra Østeuropa, rumæner og sådan noget, har skrællet og har plyndret de der genbrugspladser, og de sælger alt det gamle lort der på blå vis. Nej, de har haft alle mulige mærkelige mennesker rende, da de sætter alle de ting på genbrugspladser, de kan jo lægge det ud på blå vis, sælge alt muligt gammelt lort. For stor skrald og alle mulige folk smider ud, jo. Når folk de flytter og sådan noget fra deres lejligheder, så smider folk bare alle mulige møbler og lamper og alle mulige gamle lort ud. Der er så nogen, der går og samler det samme der, og så går og så putter de det på blå vis og laver nogle sort penge på det. Det er der også nogen, der gør med gamle computer. Så de har fundet gratis i stor skrald og sådan noget. Men i dag, de der genbrugspladser, hvor de smider ting folk, sådan nogle rige mennesker, der bor for sådan i området her, hvor de smider deres gamle computer ud. Der er ikke adgang til sådan nogle genbrugspladser mere. Fordi der er sidste 20 år, der er kommet alle mulige mærkelige mennesker. Østeuropæere og kejler og alle mulige, så samler skralder og går skralder ind, hvor sælger på blå vis, så de har hegnet helt lortet ind. Med kameraer og vagter og sådan noget, man kan jo dog nok rykke med at komme ind. Så man kan ikke bare tage til genbrugsplads og lige finde 20 gamle computere og skille dem ad og så sælge dem. Men noget kan de jo stadig gerne. Men sådan noget er der til salg på blå vis. Sådan noget gammelt noget, som folk har fået fat i på alle mulige måder. Det er sådan noget, jeg tænkte mig at købe. Men problemet er, at jeg har ikke nogen bil, jeg har ikke noget kørekort. Jeg har et problem, jeg skal hele tiden betale fragt oveni, når jeg skal have en anden computer fra Jylland eller et eller andet, så skal jeg betale mindst 100 eller 200 kroner i fragter. Nej, hvis jeg nu... Men jeg har jo en mountainbike og cykelanhænger, jeg kunne godt om sommeren, når det ikke lige midt om vinteren, hvor der er skide koldt, ja. Godt... Foråret, sommer og tidlig efterår, godt cykle rundt Storkøbenhavn og København og sådan noget. Og opkøbe gamle grafikkort og computer og sådan noget. Og få lavet aftale med folk, der selv kommer og henter det og sådan noget. Det er altså lidt besværligt, jeg kan lige sikre, at folk lige er der, når man kommer. Det kan også godt være, at jeg punkterer sådan noget på en cykel, jeg kan lige er der. Det skal være lige pludselig, jeg skal på toilettet og sådan noget, og så kommer jeg en time for sent, så det bliver lidt besværligt. Så, men jeg må bare gøre det i lille stil, kommer det som sagt. Hvor er jeg helt åndenød nu?
Jeg er træt og sådan noget, så jeg har også lavet mange timers video. Det gør jeg hver dag. Jeg siger bare, på et tidspunkt, så er det min plan. Jeg vil have nogle computer, hvor de der styresystem, jeg snakker om nu, de kommer jeg til at have på computer. Så, men som sagt, jeg er også lidt, jeg er lidt træt i dag, jeg er lidt ved siden af mig selv og sådan noget. Jeg er kommet skævt op hver dag i mange dage. Jeg tror, når jeg har det på den måde mærkeligt nu, så jeg må stoppe med at... Det er simpelthen fordi, jeg har snakket så meget. Jeg har fået åndenød, tror jeg. Så jeg må lige stoppe nu.